Mættes børn. Vi er inspireret af hende, der kaldte sig børnenes statsminister, og glemte det. Vi er her for at minde vores regering og resten af Danmark om, at når vi svigter verdens børn, svigter vi også vores egne. Vi har ikke mere tålmodighed med statens manglende empati, dobbeltmoral og tavshed, mens børn dræbes i tusindvis. I tusindvis. I tusindvis. I tusindvis. Vi er Mættes børn. Vi kræver, at Danmark tager ansvar. At Danmark skal fordømme drab på børn entydigt og offentligt. Danmark skal suspendere samarbejde med stater, der svigter børn. Danmark skal indføre sanktioner mod dem, der bryder folkeretten. Danmark skal prioritere humanitær hjælp til børn i krigszoner. Det er forkert at dræbe børn. Punktum. Børn. Vi er inspireret af hende, der kaldte sig børnenes statsminister, og glemte det. Vi er her for at minde vores regering og resten af Danmark om, at når vi svigter verdens børn, svigter vi også vores egne.